Halløj og velkommen til en lille video her på kanalen, hvor vi i dag spiller noget Fortnite. Surprise! Ej, jeg har faktisk spillet lidt andet. Jeg lagde noget GTA op her den anden dag. Og ikke fået sådan vanvittigt mange visninger, men jer der har set det virker til, at I gerne vil have mere. Så det går, at det kommer lidt en gang imellem. Det bliver nok ikke så tit. Men i dag der spiller vi sammen med Nufi. Og ja, vi havde nok ikke lige den bedste dag. Altså vi havde det sjovt, trods spoiler, at vi fik nogle wins. Men Nufi han nåskubbet en. Det var faktisk... Det var ret nice. Han fik kæmpe chok sådan selv, fordi han ikke set den komme. Men det var meget sjovt. Så I får nogle clips af vores games her, inden vi gør det. Både kører ind i iShoppen, så er det bare super dejligt. Og så må I selvfølgelig også gerne like og subscribe. Og så må I også gerne følge mig på Instagram, hvis I har lyst til det. Det vil jeg sætte stor pris på. Jeg har 500 følgere og snart 600, tror jeg. Ja, jeg kan godt tænke mig at få lidt flere ind. Nå, lad os komme i gang. Jeg synes nogle gange, så gør den bare noget med. Så laver den det samme nu. Det jeg synes den tit ændrer på, nu når den kørte det igen, lyden på spillet. Hvor høj det er? Ja. Ja, det synes jeg også. Prøv lige lidt op igen. Okay, det kunne min Fortnite ikke lide det der. Hvad for noget? At jeg ændrede. Nå, fra normal til fullscreen. Ja, nu er min skærm bare sort. Ja, det man skal altid restart spillet, hvis man kommer til at lave det til ikke fullscreen. Altså min skærm er helt sort, kønne. Helt sort? Ja. Control-alt delete, det virker ikke, for skærmen bliver ved med at være sort. What the heck? Okay, jeg genstår det lige. Fortnite har ødelagt min computer. Grunde til. Ja, god, ja. Er det røde nu, fint? Kan du se det? Det har du. Det må man sige. Ja. Det er ret fedt, det der skin. Ja, det er bare en ting, der er virkelig irriterende ved det. Det er, at næsten alle backblinks, de klipper sådan ind. Kan jeg lige prøve at sætte den her på? Kan lige se det nok endnu i gang, hvordan det, ja, har sådan en hætte for sin hættetrøje om bag på ryggen, fordi der sidder hætten, hvis hun har gang på, og den går sådan igennem backblinks. God damn it. Røg du ikke med ind? Left the... okay, super. Det går jo meget godt indtil videre, kan man det. Hallo. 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 Kører du over din netledning, eller hvad lavede du? Nej, jeg ved ikke nu, man så godt var fra nettet, så nu kan jeg gå på wifi, det er fint. Okay. Han er low. Han er død. He did. Men han havde ingen shotgun. Det var dig, der tog en shotgun frem og kører måske. Så har jeg også et launchpad, som jeg bare lige kigger. Der står en lama hop også. Det er jo dobbelt op. Det er simpelthen 2-1, du. Ja, faktisk. Kommer. Oh shit. Yes. Snipe me. Oh. Fuck. Du spotted. Okay, super. Okay. Han har en FPG ham der. Det tager han også selv. Jesus Christ. Au! Han var du i så længe. Ja, det ved jeg da ikke. Åh, oh, shit, der kommer zombie-tog her nu. Det kunne man da godt synes. Det vil jeg jo mere synes. Er den giver god damage, eller hvad? Ja, den nonshot dem. Nej! Jo. Griner? Ja, de er faktisk sådan helt okay. Oh shit! Kønne! Ja. Nu er det ikke sjovt mere. Fint. Han står lige herovre. Han var alene. Han ligner lidt en zombie. Ja, det gør han faktisk. Okay, jeg kommer med. Ingen arm, 157. Okay. Ja, det andet hold lander også. Nok en. Han prøvede at trappe mig. Jeg fik at trappe. We Gucci. Er der flere? Nej. Fedt. Så han grabbede ham der. Der er en oppe på den. Åh oh, shit, jeg så ikke ham på taget. Ja. Nederen. Han kommer på mig. Madison er okay nok. Det er ham her også. De chokker jeg så godt. Og for. Okay.
Der bliver sgu givet gas der, hva'? Ja, det er godt altså. Der rammer jeg lige tre. Jeg er nok i med en stink. Jeg rammer tre samtidig. Det er lidt spændende. Hvorhenne? For jeg har også stinks. Nå, nede... Oh, en op på bjerget. Jeg vender lige til at stå stille. Åh. Oh. Han nakker to her. Han skjold ham det. Åh, oh, åh, oh, okay. Wow. How about that? En her er mig. Og så ligger der bandage ned under ved trappen. Han er laser, ham her. Jeg er næsten lige, at han er smidt. Okay. Nej! Jeg var sgu dernede, bag dig! Okay, jeg prøvede at quickscope ham. Og lige kom her. Så ned, og så synes jeg. Åh. Oh. Nope. Nope. Åben var det ikke. Ui. Den er lilla eller guld, så vil jeg meget gerne have den. Hvis den er blå, så vil jeg nok alligevel hellere have en asket. Åh, oh, der er masser af batman. Ja. Så jeg skal passe på. Det kan jeg jo ikke gøre for det der. Gør er det ned i jorden. Det er tredje gang i det her game, Nuffy. Ja, og det værste er, jeg kan ikke engang sige, at det er ny rekord. Nej. Åh. Oh. Maniac. Oh, Jesus Christ. Okay, der kommer der var han. Peekaboo. Der er en der, jeg lander op. Han har 1 HP om den der. Ikke først. Oh. Det var heldigt. Oh, shit. Okay, han har fået skjold. Hvor er du kunne da? Jeg er nede. Jeg dødskoter. Er der en mere? Hvad sker der? Jeg er stadig 18 sekunder. Ja. Nice. Han er lidt hård at vide ham der også. Han virker ikke tyndelig god, men... Nej. Og han er også... Oh shit. Det er ikke, hvis man gør sådan der. Oh my god. Det koster det der. Det tror jeg også, det gør. Nej, vi har ramt direkte ned i den, når jeg nåede det. Ej. Det er noget en rosvandtur, det der. Og så kommer man over til nogen, der bare sidder og scrimmer i en boks. Super. Åh, det var godt. Jeg skal bare en hende. Ja. Bare 5 heavies. Jeg skal kun bruge en. Ja, det er rigtigt. Han har været mad ham der, han har. Ja. Jeg har på ham 3 gange fået med 20, tror jeg. I hvert fald 2 gange, og så har han med lidt mere end sidste gang. Super. Han er nok. Den ene. Skidt ud. Ja. Så kom op her, Chokkas. Ja, flere, tror jeg. Oh shit. Ja. Jeg blev nødskubbet. Okay, oh shit. Ja. Ja. Kan jeg blive nødskubbet? Jamen, det er jo selvfølgelig uheldigt. At du lige får revenge der. Er en guld heavy? Ja. Ej, det er uheldigt. Den har ikke været tilfreds med, den der. Åh. Det er som seriøst som en fly, der letter. Og vi er klar til liftoff. Toxic spiller. Når flyet styrter, men ikke nu. Wow. Jeg må godt være sent til flyet, men man ser dig gå ind i motoren i på vej til den netter. Oh my god. Ikke okay. Ej, det var voldsomt. Jeg er rigtig gang i den her. Jeg er sgu flækket. Der er 2 uden. Også en bag dig. Jeg blev fanget i en pæl. Jeg har 1 HP. Nej, der er en mere! Der er en mere! Kør det væk! Jeg har 1 skud i min shotgun. Og der er 2 mand.
Ja, der var ikke meget. Hvad? Jeg kunne bare se en raketkampfly. Hvor er der en spawner hen? Nu prøver jeg lige at kaste... En sabotrap eller hvad? Ja. Men det vil jeg nemlig også gøre. Jeg kaster den på den her. Okay, sådan der. Og så lad mig smadre den der. Oh! Jeg fik en HP. Nå! Så kommer der nok nogen derovre fra. Stadig er der nogen, yeah. De spawner, hvis det ikke... Jeg tror ikke, de bevæger sig heller, hvis man ikke er... Nej. Der fik du. Nej, jeg har stadig 100-100. Ja, ja, men du får den der animation. Nå! Du blinker lige blå. Åh, oh, low. Oh shit, John Wick er her. Nok her. Første. Jeg har foran her. Ja, lige på det hængende lille hår. Nice. Det er mange mennesker, fuck vi er lidt kældes, hvis man tænker over. Jeg har siddet med en heavy sniper fra en AK. Okay, super. Fint nok. Den anden er omkring. Nice. Bare efter ham. Ja, jeg er så lidt bagved. Ja, ja, det er fint. Det... ja. Ja, han tager mig sgu i hovedet. Jeg reloader den her. Er en af dem der ikke? Nice. That works. Må lige skynde dig herovre, selvom der er noget, du skal have noget. Nu vil jeg selvfølgelig ikke skyde præben inden han har mad. Ja, du skal skynde dig ind, så hun kommer til at gøre rigtig, rigtig ondt. Du bare... Jeg brugte launchpad på folk på 2 meter. Så... Der blev jeg skyret rams. Du havde godt nok ikke meget liv, fordi du stod ude i stormen og var ubeslutsom. Mm. Det var sådan her, så håber jeg på, at I ikke har spil. Og egentlig mere, fordi jeg ikke kunne finde rundt på den. Ja, det får jeg nok ikke lov til her. Nej, nu er go-go. Super. Ah. Ah, der havde jeg så lidt mere liv, end jeg havde. Kevin er ikke gået i stå egentlig. Nej, det er han nok ikke. Men han satte farten lidt ned, føler jeg. Det er nok Kevin, fordi... Kevin satte farten meget meget ned. Ja. Måske fjerner han det der? Jamen, jeg tror grund til, at han satte farten ned, jeg tror, han kommer tilbage til fail. Det er fordi, at de... Altså... De udskyder sæsonen, ja. Og så var han jo kommet ret langt hen allerede. Okay, vi delte en lama mig og ham her. Han fik big shieldet og brick. Jeg fik træ og metal. Altså, kan I lige hånd og kigge, ikke? Ja, men han crouched, så lige sådan viser han var ven. Au! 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 Så... Jeg tager det lort. Jeg skal lige have et våben, så skal jeg lige komme over. Og der er ikke noget våben i den her vending, eller hvad? Nå, der er ikke noget våben mere. Og så får han en sniper. Super! Ej, du kan lære det, man. Fuck for you. Det var ham, der droppede mig. Han havde lige lyd. Ah. Ah. Eat! Ah, det er okay. Det er ham der, den anden. Åh, det er uheldigt. Ah, det er fordi ham, den anden havde en shotgun. Det nåede jeg bare ikke rigtig læse af. Bloom! Super, jeg har 1 HP. Den der kan jeg tilfredse med. Der er en, der loader over. Jeg har ikke noget... Hvor fanden blev jeg skudt fra? Hvor... Åh, oh, helt vildt højt op. Ja, okay, altså, jeg havde 1 HP, så jeg var død. Kønne bandit. Kønne må jeg røre din bandit. Kønne må
What? Ah, der er en Ufi. Ah, tænker jeg ikke. Hvorfor ikke? Det er en suppress pistol, det der. Det er også en suppress pistol. Ja, det gør jeg også. Det kalder jeg den. Det vil bare sgu et fedt navn. Oh my god. Ved du hvad? Og så der, hej! Kan jeg få lidt i mast? Kom over, kønne. Det han er bare laseret. Oh, hej. Han har ramt igen. Ja, han har 1 HP. Han smed også ham dengang. Jeg kommer over. I er begge lå. Bare helt en nok. Okay, han er helt oppe. Okay, han har fået skjold i mellemtiden. Au. Han er bare... Han kommer ned nu. Han kommer ned nu. Lige på mig. Nice. Det er godt. Nok, det er en. Ho. Åh, jeg er da oppe lige i den lige nu. Super. Jeg prøver lige at hoppe et chok her. Jeg tror, det dør jeg. Så er jeg ikke helt traps. Super. Jeg ramte 150. Han gav ikke set trap. Det elsker, når det sker. Mads. Han minnes? Jo. Finished him. Yeet. Going to the depot. Sløb, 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 sløb. Okay. Jo tak, jo tak. Jeg kunne høre din stemme bag, at du var ret. Ja, der er også gang i den herovre. En der døde. Åh, du er mig! Den er anden er slidt. Nice. Teamwork! Pind mig numsen. Jeg er i gang. Pind mig numsen. Lige frem mod mig, han har ramt 100. En af dem, jeg vil ikke med dem. Der er en af dem, der gik i krig. Hver når han bliver her. Og jeg er dinget ikke. Han er nok. Jason? Der kommer nogen bagfra os. Han er også nok. Og der gør den ikke skyde shotgun, det var fint. Han er skaldet. Han er død. Ush. Oh fuck. Bouncy, bouncy. Det var forvirrende, han satte den der. Prøv at grenade. Så vinder jeg lidt en game. Han er laser. Jeg sidder fast i hans build. Han er stadig skjold. Nej, ikke mere. Han er ramt. En del ud. Nice. Nice. Ui, en sniper. Guld shotgun til dig. Lidt mad. Jeg ved ikke, hvor de ender, inden de her battle rings her. Hvor kommer de fra? Hvor ender de henne? Hey! Monday! Hvad er man for den der? Monday gør det hele bedre, når de kommer igen. Hey! Wait, du lige mørker det. What? What? Føles det ikke? Prøv lige at komme... What? Hvor føles min spil til mørkt? Er det en... Næ. Det er bl... Jeg har fået sæson 11 tidligt. What? Fra den ene øjeblik til den anden, så... Lige fra den ene nøgenpik til den anden? Ja, lige fra, ja, nemlig fra den ene nøgenpik til den anden. Det er nemlig det. Og det går hurtigt. Det er sådan... Ja, det er hurtigt. Ja. What the... Det er lige lidt. What the heck? Ja, nu kan jeg ikke se, om det stadig er der. Det tror, det bliver lyser igen. Jeg er i Guardian City. Okay. Guardian. Guardian. Vi nakker hinanden. Hvis, ja, han gør det, så hvem det er han, det er hans traps. Ja, du... Så er han, det er du. Jeg kan jo fange mig en stær, så jeg kan ikke komme ud.
Jeg har ikke set det. Ah, det var hans mate. Ah, det skulle han lige. Hvis han bare nøjes med én, faldt ramt for nemlig ikke med sin skud over hovedet. Det var bare med begge traps. That's unfortunate. Er det jo sådan en sjov øjeblikke stadigvæk? Men sjov nøgenpikke. Sjov nøgenpikke stadigvæk. Blandt dit fine noscope, det var da meget godt. Men ej, mange måske lige et win, men det kan man ikke få hele tiden. Nej, det er ikke hverdagskost at vinde 4-3. Nej.